på medicinstudiet været meget i tvivl om, om jeg ville være sådan helt klassisk læge på et sygehus eller en praksis. Så jeg synes, at det her talentprogram var en god måde at få prøvet af, hvad der ellers findes derude, om det er noget for mig. Da jeg søgte kurset, så forventer jeg selvfølgelig at få et nyt netværk og at komme i det rum, hvor folk har samme interesse som mig. Det var rigtig spændende at bidrage til lægevirket på en anden måde end bare at være klinisk læge, men også at kunne løse nogle af de bagvedliggende udfordringer, som man møder sådan i sit lægevirke. Der er blevet skubbet rigtig meget til os i en positiv retning, og man finder ud af, at man kan mere, end man lige tror. Jeg mangler ligesom processerne til at kombinere mine interesser for medicin med det her iværksætteri. Og det var kurset en oplagt mulighed for. Forløbet har været så godt strikket sammen. Vi er blevet mega udfordret på nogle anderledes måder, end vi gør normalt. Det er ikke bare at sidde og læse en hel masse. Vi læser praktisk talt ikke noget. Det er alt sammen hands-on ud af bygningen og snakke med nogle mennesker og blive klogere på det, som man arbejder med. Det har været fantastisk. Jamen, hvis I har mod på det her med at prøve at gøre noget bedre for sundhedssystemet eller prøve at optimere folks helbred og gøre folk raskere på en anderledes måde end den klassiske lægerolle, så er det her program helt sikkert noget. Først og fremmest, hvis man synes, at det lyder den mindste smule spændende, så synes jeg, at man skal gøre det. Man skal være indstillet på, at det tager selvfølgelig noget ekstra tid. Men altså, hvis man gerne vil lære noget nyt, og hvis man gerne vil have lov til at bruge medicinstudiet til noget helt andet, og føle, at man faktisk altså, også kan måske en dag komme ud og rykke ved nogle grænser og komme med nogle helt nye projekter og idéer, så tror jeg, det er et rigtig godt sted at starte.